Velkommen til min YouTube-kanal igen. Jeg har min ven Liv fra 4AA med. Jeg hører dig sige det. Ja. Og vi skal lave en channel, hvor jeg skal gætte, hvad maden er. Der er 5 ting nede i den her. Og nu vil jeg så bare lige... Og hun ved ikke, hvad det er overhovedet ikke. Men jeg tror, hun har smagt det i dag. Noget af det. Mit tyggegummi ligger på... Væk. Nu binder jeg lige den. Jeg binder den. Du skal binde den strammere. Sådan der, sådan der. Dobbeltknude, tror jeg. Den er dobbeltknude, se det bare. Okay, sådan. Nu kan jeg ikke se noget. Har 5 fingre frem, eller et eller andet. 3. Nej, 5. Er du klar? Ja. Chokolade. Hvad for en slags chokolade? Mm. Er der mere i? Kiks eller sådan noget. Ja, korrekt. 1 ud af 0. Nej, 1 ud af 5. Klar? Ja. Det er de der karameller, du viste mig. Hvad for en karameller? Og jeg tror, det er kirsebær. Eller jordbær. Det er kirsebær. Nej, det er hindbær. Både og. Kirsebær og hindbær. Kan jeg lige nu styre det? 2 ud af 5. Vil I se min nabos mis? Kom Nej, mis. Liv, kom nu. Min mis. Kattemis. Det er min nabos. Nu tager jeg den her. Nej, nu stopper du kraftedeme. Giv mig nu noget. Er det alt sammen slik? Måske. Og jeg er klar. Er du klar? Og chokolade. Henter lige en skraldespand, hvis du ikke kan lide det. Så dyr dig. Nej, lad nu være. Lad nu være. Har du en skraldespand? Du kan desværre ikke få noget at skylle ned med. Hvad? Du kan desværre ikke få noget at skylle ned med. Er du klar? Ja. Bamse. Min gummi bams. Hvad smager den af? Ved jeg ikke. Nej, det var også chokolademad. Er du klar? Den sværeste. Og det er den sidste. Ja. 4 ud af 5. Skumpidus. Ja. Det er en skumpidus, Nima. Nu er det din tur til at finde noget. Husk at kommentere, like og abonnere. Hej hej. Hej.